Europa League på programmet i Wolfsburg, hvor Napoli er på besøg. Det er den kamp, vi har fokus på fra Europa League-aften. Vi spiller lidt på kampen. Lad os begynde hos dig, Mikkel. Du har set Wolfsburg en del gange i Europa League. Hvad bliver den her gang? Selvom de scorer rigtig mange mål i Bundesligaen, så tror jeg, de spiller lidt mere organiseret, lidt mere europæisk i den her kamp. Så de kommer ikke til at satse hele butikken, som de gør i Bundesligaen. Og Napoli kommer der til, med, ja, de skal lukke af. De forsøger at holde nullet her, så jeg tror ikke, der kommer særlig mange mål under 2,5 mål. Ja, jeg er ikke helt glad ved det, du siger. For jeg har faktisk lidt fidus til, at hjemmeholdet vinder, og jeg synes ikke, at oddset er alt for højt. Så jeg spiller som Asian Handicap, hvor de er bagud med en enkelt mål, Wolfsburg, det vil sige pengene tilbage ved en etmålsejr og god gevinst ved to eller flere målsejr til hjemmeholdet. Der ender jeg med at blive uenig med mindst en af jer, fordi jeg er af den opfattelse, at Wolfsburgs offensiv er nærmest for god til, at de ikke skal score på en eller anden måde i den her kamp. Til gengæld har de også en dårlig vane med at give nogle dumme chancer væk, og jeg tror, at Higuain, han er blevet skarpere, end han var i VM-finalen, så ikke dermed sagt, at han scorer, men begge hold kommer til at score. Buden her for os en lille smule uenighed, altså i Europa League-kampen mellem Wolfsburg og Napoli. Hop ind på unibet.dk og se alle spilmulighederne på en kamp, hvor vi måske får Bentner at se, hvis det er, der bliver plads til ham i tyskernes startopstilling, eller måske kommer den i løbet af kampen, som vi så sidst, de spillede i Europa. Alt sammen altså inde på unibet.dk.